This is the funnest part of the day, waking the team up. Det største, jeg har opnået, det må så have været at kvalificere til den her verdensmesterskab i Counter-Strike. Det betyder alt. Det er det, vi spiller for hver dag. Det er derfor, vi træner så meget. Ja, det er vores mål at blive de bedste. Jeg tror folk ser os som lidt sådan en bøvet gruppe. Det største, jeg har opnået i min karriere, er nok det her event. Der er så mange tilskuere, at det er helt surrealistisk. En mand bæres med 2B. Yeah. Han er jo vores mastermind, skal man sige. Han er vores taktiske leder. Det er jo ham, der skal sørge for at call de rigtige taktikker på de rigtige tidspunkter. Gem jer smokes, også til Vytek på site, for det er mega indbær at lægge den på kort, så vi ikke bliver boldet derfra. De skal bare slagte som alle de andre, jeg ved indtil videre. Der er ikke så meget den der. Jeg kommer op høj! Nice! Det er en oplevelse for livet, kan man godt kalde det på den måde. Det er der ikke ret mange, der kommer til at prøve. Nice, Jakob! Sindssygt, Jakob! Vanvittigt spillet! Vi kan godt gå helt vejen til finalen, hvis det er, men det bliver svært, 100%. Åh, gutter, kom igen. Vi skal lige op med fokus, altså. Jeg står IB! Han kan gå på at være super glad til at være mega negativ fra det ene øjeblik til det andet. Folk har for travlt med at finde ud af, hvor der bliver begået nogle fejl, som egentlig ikke rigtig er blevet begået. Altså, vi kæmper jo nærmest en kamp med os selv om at få lov til at smide runderne væk. Altså, det er så dårligt, som det overhovedet kan være, tror jeg. Det kommer til at få en konsekvens af, at vi har spillet lidt dårligt her. Ja, sådan, mand!